Hej, jeg hedder Nikolaj Poulsen. Jeg er fysisk træner i Dansk Svømmeunion. I dag der skal jeg vise nogle øvelser, som du kan lave derhjemme for overkroppen. Det eneste, det kræver, det er en stol eller sofa, et bord, en rygsæk, måske med nogle bøger, flasker med vand, et eller andet i, der kan gøre det lidt tungt. Første øvelse, det er armstrækninger. Og armstrækninger laver vi ved, at ligger på maven her. Hænderne med skuldrene. Lidt ud, lidt ned, og derfra holder vi strakt krop, og så presser vi os op. Der laver vi en armstræk. Er det her for hårdt, så kan man gøre det lettere ved at sætte knæene i og lave armstrækninger her. Igen lettere, hvis man har en stol. Holder kroppen ret, vi laver armstrækninger her. Skal det være sværere, så sætter man fødderne op og laver armstrækninger her. Næste øvelse er en roøvelse, hvor vi skal bruge et bord. Og du skal kunne lægge dig ind under det. Her. Og kunne tage fat lidt bredere end skuldrene. Og så kan du vælge en overøvelse, hvor du strækker benene og kroppen ret. Og trækker op til brystet. Er det for hårdt, så kan du bøje benene. Og presse op for op. Og så trækker man sig op herfra. Næste øvelse er dips. Der skal du bruge en stol og måske en kasse her i fødderne på. Du sætter på den, hænderne på siden af den. Får hoften ud over. Og sænker dig ned og trykker dig op igen. Skal det være lettere, så bøjer du benene, så du kan sænke dig ned og op igen. Skal det være sværere, så sætter du fødderne op på et eller andet, en kasse, en anden stol, og sænker det ned og trykker det op. Så har vi en skulderøvelse, hvor du skal bruge din rygsæk med noget tungt i, og der tager du med strakte arme og kører den op over hovedet til den anden side, tilbage igen og fortsætter. En måde at sætte de her fire øvelser op på, det er at man kan sætte dem sammen, så man laver en øvelse ad gangen, skiftevis, og gør det måske 2 eller 3 runder, arbejder 30 sekunder, og har 15 sekunders pause imellem. Så vi starter med armstrækninger og kører herefter row, dips og så skulderøvelse. 10 sekunder. 20. Og 30. Juster efterhånden, som I kommer igennem, enten til en lettere øvelse eller sværere, hvis det er svært eller for lidt for jer. Klar til roøvelsen. Er det, når tiden er gået? Du siger til, hvis det er for hårdt. Og pause. Klar til dips. Sætter ud, og vi kører. Halvvejs. Nu skal jeg til undervejs, hvis I går over det. Og 30 sekunder. Så klar med rygsækken, og vi kører nu. Put vægt i, som passer til jeres niveau, så I kan køre de 30 sekunder, men også udfordre. Og